En dreng havde penge på sin konto. Han havde et hævekort. Det var ikke et dankort. Han købte en telefon. For alle sine penge. Han fik et job på sin egen skole. Han fik hans assisted far. Der var ingen kyllinger. Og han gik en tur. Så er den slut.